Nu. Hej og velkommen til Hej-projekt Fremtid. Hej og velkommen til Hej-projekt Fremtid. Hvad gider du godt lige stoppe af? Altså, det kan jeg ikke huske, at jeg har forberedt det til morgen. Mig, Frederik, Rasmus og Trine. Ja. Det er vand. Tøj koffeinfri. Ud! Jeg er kraftigt sikker på, det kan vinde året komme ind. Og det er ikke fjern. Hold kæft, det er det. Okay, vi har så... Er det klart? Jeg vil nok hellere nødt til at zoome ind på. Hej og velkommen til Hej-projekt Fremtid. Her er han nu. Pause. Ja. Hej Fremtid, Ulla. Nej, Ulla, for sat. Nej. Okay. Bjørn. Ja. Jeg har hørt, at du er god til det der med klimaet i fremtiden. Ja, det er han. Okay. Hvad sker der så på jorden, når det er det der klimaforandring? Hvor sæt det, Bjørn? Han tror, at der kommer mange vindmøller. Bjørn, Altså. jeg kan godt forstå, at det er dig, der har noget med klima at gøre, fordi det ligner du virkelig. Ulla, hvor fanden kommer det? Hej, Ulla. Hej, Ulla. Nej, altså. Godt lavet. Ja, altså. Jeg vidste. Altså. Hvad fuck er